Jamen, Grønland er selvfølgelig ikke til salg. I øvrigt er Grønland altså ikke Danmarks, så det er slet ikke et anliggende for os, men selvfølgelig er Grønland ikke til salg. Essentially, it's a large real estate deal. A lot of things could be done. It's hurting Denmark very badly because they're losing almost $700 million a year carrying it. So they carry it at a great loss. And strategically for the United States, it would be nice.